Hej, jeg hedder Mia, og lige nu der er jeg 16 år gammel, og jeg går på Ranum Efterskole College. Og næste år der er min plan nok at skulle på en STX i Aarhus. Jeg satser lige nu på Marselisborg, men jeg er ikke helt sikker, fordi jeg måske skal også gå på et i Vejle. Så jeg skal lige finde ud af det, men lige nu, som det ser ud, en STX i hvert fald. Ja, hej, jeg hedder Sofie, og jeg er også 16. Jeg går på Ranum Efterskole, og så næste år vil jeg gerne på en STX i Silkeborg. Ja, og vi har så valgt at sætte fokus med på at være sociolog, fordi det interesserer os begge to virkelig meget. Det her med, at man arbejder med de forskellige samfundslag, og på den måde man også kan hjælpe samfundet på at kunne forstå det. Først og fremmest det med at kunne forstå det, ja. I vores tid på tilbud, der så vi også, hvordan vejen til at blive sociolog ligesom er, hvordan man kan tage både en STX, HTX, IB og HF. Så er vi ligesom også kort om, hvordan uddannelserne indeholder, hvad de indeholder, og så også, hvordan de kan bruges til, hvis man gerne vil være sociolog senere. Ja, så vi så lidt sådan starten på det, som jo selvfølgelig er den gymnasielle vej, fordi at man skal have en gymnasiel uddannelse for at blive sociolog. Ja, og som sagt, som vi snakkede om tidligere, så skal man altså have haft en gymnasiel uddannelse for at kunne læse videre til at blive sociolog, fordi det er altså noget, man læser på universitetet. Og derfor skal man altså enten have taget den her STX, en HHX, en HTX, en HF eller en EUX, hvor man selvfølgelig har taget den gymnasielle del med i det. Og så skal man selvfølgelig have bestået dem alle sammen, og også have et bestemt snit, fordi at, ja, det er forskelligt efter år, hvor populært de forskellige universiteter er. Så nogle år er det mega svært at komme ind, andre år er det en del nemmere. Ja, og med de specifikke sådan, fagkrav, der er, det er sådan noget med, at det typisk kræver, at man har dansk på A i hvert fald, fordi at nogle af de ting, der er meget vigtige at kunne i det her job her, det har med at være rigtig dygtig til at analysere og sådan forstå, som jo er det meget, at danskfaget kræver. Så skal man have et engelsk på B og et matematik på B. Ja, og som sagt, så skal man jo selvfølgelig have haft den her gymnasielle uddannelse her, og det er altså fordi, man læser den på universitetet, som sagt. Og selvfølgelig, der er der både en bachelor og en kandidat, hvor bacheloren den tager 3 år, og kandidaten tager 2 år. Så en samlet uddannelse for at blive en sociolog, det er 5 år. Og så kan du selvfølgelig, hvis du har lyst, lave en Ph.D., som typisk tager de her 3 år. Det er efter hvor lang tid du selv bruger på det. Ja, og så vil vi give en lidt dybere forståelse af, hvad det egentlig er, man laver som en sociolog. En sociolog, de arbejder med at undersøge og analysere og egentlig bare sådan forstå samfundet generelt. De analyserer rigtig meget den menneskelige adfærd gennem rigtig mange forskellige konstellationer og forskellige gruppedannelser osv. Og så hvordan at samfundet egentlig som en stor enhed fungerer. Ja, og de forsøger derfor at forklare, hvad det er, de har analyseret, og hvorfor det er, mennesker vi handler og gør, som vi nu gør. Og hvordan de så kan udvikle sig videre til forskellige sociale fænomener, som vi kender, for eksempel revolution og så videre, sådan nogle ting. Hvordan sådan noget overhovedet opstår. Ja. At sociolog kræver det her med, at man er klog på samfundet, hurtigt til at spotte mønstre, tendenser og sammenhæng og analysere mennesket. Så også det her med at interviewe mennesker, sådan, høre efter, hvad de faktisk siger, eller hvad de faktisk mener. Rådgive dem til, hvordan man kommer videre med en information, og formidle det til offentligheden, studerende eller andre forskere. De fleste sociologer, de arbejder ikke som sociolog i normal forstand. De sidder ikke på samme måde og skriver tykke bøger om samfundsteori, men bruger i stedet for deres bachelor viden i anderledes job, sådan noget som politisk konsulent, analysechef, forsker, socialanalytiker og projektleder. Som mange andre, som når man er færdiguddannet og har taget sin kandidat, så er lønnen meget god i forhold til, at man lige er kommet ud, og man arbejder omkring de her 37 timer om ugen, og det stiger selvfølgelig begge dele med erfaring. Der er mange jobmuligheder, for eksempel i kommuner, ministerier, organisationer, analysefirmaer eller forskningsmiljøer. Som sociolog kan man arbejde med undersøgelser, data, mennesker og samfundsproblemer, alt efter hvad man interesserer sig for. Ja, og målet med sådan en sociolog, at være sociolog, det er det her med at skabe en bredere forståelse for social sammenhæng, og så det med at levere den her viden her videre til folk på en lidt anden måde, for eksempel at være sådan lidt en mellemperson mellem fagpersoner og ja, det samlede samfund-agtigt. Ja, og så har vi så en vurdering og en konklusion, efter vi jo selv har arbejdet med det, så fandt det også interessant at arbejde med og sådan noget, men ja. Vi har snakket om, at det måske ikke lige er sådan et job, vi kunne se os selv i fremtiden, fordi det begynder måske at være lidt mere outdated, fordi man nu har mulighed for at få computer til det osv. Ja. Og så i forhold til lønnen og timerne, så er det måske ikke lige det optimale job.
Ja. i forhold til, hvor meget det kræver. Yes, og det var vores OSA-opgave. Ja, tak fordi I så med.